den af, så og er lidt væk fra hende, så er hun også holdt op med at flyve. Ja. Men hun kigger på kan ja. fatte det, ikke? Ja. Altså de øjne, så når det kommer sådan lidt rynket. Og lidt for ja. Så sød. Kan I se her? Se her. Se, sådan skal du også gøre, Maja. Se, prøv at se. Ligesom en hest. Ja, hun løber ligesom en... Ja. Det ser flot ud. Ja. Det er svært. Jeg havde sådan en god hest, den kunne det hele. Jeg kunne ikke. Ej, det tror jeg ikke. Det er rigtigt. Jo, fordi den var meget fordi den havde våbenhår. Og det vil sige, at det ene hår voksede hurtigere end de andre. Så det skulle altså beskæres hyppigere. Når det var det var faktisk meget fin hest. En, hvad hedder trakinervalder. Ja, det var, men de kunne ikke bruge den. Ja, det var i Aarhus til dressyr. Okay. Men vi havde jo forladt alt det elementære. Det var du glad for. Ja. Og trakiner, det er dem, vi bruger i cirkus, er det? Trakiner. Det kan det godt være. Det tror jeg faktisk, det er. Men den var meget dygtig, og derfor var det så sjovt, når jeg så gjorde noget, der mindede om noget, den vidste. Ikke? Ja. Så gjorde den det. Jeg vidste ikke, hvad jeg havde gjort. Du har trykket på det rigtige sted. Ja. Du er dygtig, Molly. Det var dygtig. Så vi huske godt, at posen den skal lynes til. Ja, fordi I giver ikke noget der vej. Det går som om, der er noget, jeg egentlig lidt snyd. Det skal jo på et eller andet tidspunkt må de... Prøv at se, hvad den følger hende. Det er fordi, hun har noget, han tror, der har noget. Det ser godt ud. Men det ser fint ud. Hold da.